debatten her i dag. Og det er en debat, som jo er meget fundamental, og som prøver at arbejde med de helt store, overordnede udfordringer omkring erhverv og bosætning i landdistrikterne. Vi er jo samlet her til folkemøde. Nogen kalder det en ølejr, nogen kalder det en form for Roskilde Festival, nogen kalder det en demokratifestival. Jeg vil i hvert fald sige, at fra Landdistrikternes Fællesråd, så er det fundamentalt vigtigt for enhver udvikling, at vi diskuterer, og at det lokale demokrati fungerer. Og det gør det heldigvis rigtig mange steder i lokalsamfundet. Mulighed for at bo i landdistrikterne er efter min opfattelse et kernespørgsmål i den politiske debat. Det er ikke altid, man får det indtryk, når man lytter til debatterne i Folketinget, men indimellem så stikker det jo alligevel hovedet frem. Og min begrundelse for at have det synspunkt er, at jeg faktisk synes, at det er enormt vigtigt, at vi også ude i de dele af landet, hvor vi jo ikke alle sammen bor. Nogen vil vide, at jeg sådan set bor i en stor by, nemlig Aalborg, som vi i hvert fald i Aalborg betragter som en stor by. Og derfor er det at komme ud i landdistrikterne selvfølgelig noget, vi gør en gang imellem. Men også for os er det en kvalitet, at der er et liv, der er en produktion, der er en aktivitet, og at vi ved, at den er der også i virkeligheden, og ikke bare som en kulisse. Det er også en kvalitet for os. Det her møde, det at vi har folkemøde på Bornholm, det er jo noget, vi har ladet os inspirere af fra svenskerne. På Gotland har man haft en lang tradition for at have møder, hvor man har diskuteret, haft dialog osv. Det har vi ladet os inspirere af. Derfor så lader jeg mig også inspirere til at tænke, er der andre steder, hvor vi kan hente inspiration? Og rejser vi til vores norske broderland. Der var det faktisk sådan, så ved sidste valg til deres parlament, der satte de fra Arbejderpartiets side det banner op, at de sagde, at vi skal tage hele landet i brug. De har skrevet det ind i deres regeringsgrundlag, man skal tage hele. Jeg tror, der er en ting, der er kolossalt vigtigt at slå fast, det er, udviklingen i de danske landdistrikter hænger altså fuldstændig sammen med, hvad for en vækst vi har i det danske samfund i øvrigt. Der må vi bare sige, der har vi altså en regering med Dansk Folkepartis støtte, som ikke har kunnet levere på det her område. Selvom statsministeren brugte sin afslutningsdebat til at sige, nu har vi vækst i Danmark igen, så kunne aviserne meddele, at der var recession, der altså var minusvækst i det danske samfund. Bare du taler højt, så jeg skal nok tale højt. Nu nævner Rasmus det, at jeg ikke bryder mig om, at man bruger ordet udkantsdanmark, og det har han så sandelig ret i. Og jeg synes, det er sådan lidt nedladende, og man kan sige, at nu er Bornholm jo centrum i øjeblikket for hele det politiske liv og for demokrati i Danmark. Og derfor må man jo sige, så må resten af Danmark jo være udkantsdanmark lige nu, hvis man skulle køre den logik. Det er så et københavnerord, som jeg egentlig synes virker lidt nedladende. Fordi man har jo sit centrum lige præcis der, hvor man bor, der hvor man har sin daglige gang. Når jeg er i Vestjylland, så føler jeg ikke, at jeg er en udkant, så føler jeg faktisk, at jeg er i centrum af det samfund, hvor jeg nogle gange bor. Så derfor er det sådan et københavner-udtryk, som jeg egentlig ikke grundlæggende bryder mig om. At i for eksempel 2015, at der bor lige så mange mennesker i landdistrikter, som der gør i dag. Så vi går ind konkret hele tiden og mål på det, og følger op med initiativer, hvis udvikling fortsætter i den negative spiral. Hvad er det så, der gør, at folk lige flytter fra landdistrikterne? Rasmus var inde på blandt andet vores skoler. Og der er jo ikke nogen på Christiansborg, der lukker skoler. Det er jo kommunalbestyrelsernes opgave. Men lad mig lige komme med et eksempel på, hvordan man så tænker i ekspertverdenen, som har jo været så omdiskuteret. Statsministeren han sendte sådan et rejsehold ud for at lave 360-graders eftersyn af vores folkeskole. Og de kom så frem til, at omkring 80% af vores skoler de skulle lukkes af hensyn til fagligheden. Det var noget med, hvis der er under 600 elever, så skulle man lukke de lokale skoler. Det var så deres bud. Men der i min landsby, vi er 220 mennesker, der hvor jeg bor i Vestjylland. Der bruger vi jo skolen til meget andet end at undervise børnene. Det er der, hvor spejderne kommer, det er der, hvor idrætsforeningen er, det er der, hvor der bliver holdt familiefest, og det er der, hvor man ligesom har et kulturelt liv, der kan spilles dilettanter og banko, og det er ligesom så et omdrejningspunkt på den landsby. Men hvilken faktor skal man give det, vi kalder kultur i vores landsby i forhold til de her regnearter, som jo er så udbredt efterhånden, hvor man har den
selve sandheden beskrevet. Hvad for en fakta skal vi give det i kultur og liv? Som det giver mig og min familie at bo i en landsby, i et landdistriktsområde, hvor det er præget af alle de der ting, man skal jo håndtere, når man bor i sådan et område, i forhold til hvis man bor inde i den store by. Sådan er det jo. Der er selvfølgelig nogle ting, der ikke er så nemme, som hvis man bor inde, hvor alle muligheder ligger lige omkring hjørnet. Men der er også en masse andre muligheder, som vi ikke har inde. Og jeg synes, vi skal være meget bedre til at fokusere på de differentierede ting, det her drejer sig om. I stedet for altid bare at falde i det der hul, som vi er på vej til med de første indlægsholder, synes jeg, at det er bare så røvsygt, og det er så træls, og vi er næsten derude, hvor man skal genoptrykke det der udtryk, den rådne banan, som nogen pludselig brugte om et område af Danmark, ned langs den jyske vestkyst og ned omkring det sydfynske og Lolland og så videre. Og jeg er så dødtræt af det, fordi jeg lever i et landdistrikt, jeg lever i en landsby, og jeg synes, det er så fantastisk, og jeg synes, det giver så mange muligheder. Mange af de ting, der så er sket i det landdistrikt, den landsby, jeg bor i, det er ikke sket, fordi nogen udefra er kommet og hjulpet os med det. Det er jo sket, fordi folk ved, at hvis der skal ske en udvikling i sådan et område, så er det i høj grad, fordi folk selv tager fat og selv går forrest. De institutioner, der er blevet bygget, svømmehallen, der er blevet bygget på basis af indsamlede midler, og jeg vil næsten tro, at det skete under en socialdemokratisk ledet regering. Altså, det var ikke udefra kommende, det kom gærest. Det var noget, at folk skabte på et område, hvor der ikke bor så mange mennesker sammen som andre steder. Så er der bare en anden basis for, hvordan tingene kan udvikle sig. Og det skal man bare forstå. Så vil jeg også sige, som det andet hovedpunkt, landdistriktsområderne er jo dybt forankret i, hvordan det går landbruget. Hvis landbruget fungerer, skaber vækst og tjener penge ind, så giver det altså en masse i landdistriktsområdet, også for alle mulige andre virksomheder, der er leverandører til landet. Jeg vil gerne høre, hvordan I stiller jer til det, at man nationalt kunne vælge et kvarter anderledes, lægge nogle statslige arbejdspladser rundt omkring andre steder end i København. Det kan godt være, at det bliver nogle nye medarbejdere, men det vil i hvert fald betyde, at der kommer nogle ressourcepersoner rundt omkring i landet. Det betyder rigtig meget for lokal udvikling, så jeg vil gerne høre jeres holdning til det. Og også, altså, som man gør i Sverige og Norge med at give fradrag i forhold til studielån, hvis man flytter trække langt væk fra uddannelsesbyerne. Og der er en helt palet af muligheder for at sørge for at få lidt rotation, sørge for at alle har den erfaring med. Okay, der er noget, der måske er lidt hårdt, men der er også rigtig meget, der er dejligt i landet. Så det vil jeg gerne have jeres reaktion på. Er spørgsmålet forstået? Det var omkring statslige arbejdspladser og uddannelse, så værsgo, det var hele vejen rundt. Ja. Jeg tror, det er et år siden, at regeringen meldte ud, at nu skulle man til at flytte arbejdspladser ud i en udkantsområde, som man vist kaldte det. Jeg spurgte så hver eneste minister, hvad man havde gjort, og hvad man havde tænkt sig at gøre. Og svaret var ikke ingenting eller nul. Man skal ikke overdrive, når man er blandt mennesker, der formodes at vide, hvad vi snakker om. Men det var meget tæt på. Både når det handler om, hvad der er sket, og det skal ske i fremtiden. Jeg tror, det bliver meget vanskeligt at flytte ret mange eksisterende institutioner ud i landet. Man skal bestemt undersøge det og gøre det der, hvor det kan lade sig gøre. Og man skal i hvert fald holde op med at centralisere eksisterende institutioner og nedlægge dem, der ligger ude i landet, eller flytte dem ind til København. Det er, at der er meget stor forskel på, hvordan man betragter en afstand. Altså dem, der bor, hvor de synes, at alting sker, de synes, der er meget langt, eller de synes, der er meget langt for dem at tage ud et eller andet sted. Men de synes, det er helt naturligt, at dem, der bor derude, de nemt kan komme ind til dem herinde. Altså der er et eller andet, altså jeg har jo prøvet det, når vi skulle placere møder i Jylland, altså bare mellem København og Jylland, hvordan københavner, de synes, der kan være meget, meget langt, men de synes, det er helt naturligt, at vi kl. 8 om morgenen kan sidde klar til et møde i København. Og jeg forestiller mig også, at det er lidt det samme i forhold til Bornholm, at man vil synes fra København, det må da være nemt for Bornholmerne lige at smutte til København og få løst sagerne. Men det der med, at københavnerne forestiller sig, at de skulle komme med tilbuddet på Bornholm, det er næsten helt uoverkommeligt.